Det er Christian Borgstrøm. Det er i dag den 27. september 2024. Og det her, det er Antonio Guterres, som er FN's generalsekretær. Her, der er han tilbage i 2019. Hvor han kørte en kampagne omkring klimaændringer, og det vil betyde for os, og at vandstandene stiger, isen smelter, og vi vil blive oversvømmet, og klimaet ændrer sig, fordi vi lever og har indrettet os, som vi har gjort. FN's generalforsamling i New York fra den 24. til den 30. september 24, det vil sige, det er stadig i gang. Og man har lavet en pagt, som man kalder det, for en action for at beskytte kommende generationer. Og som jeg har studeret lidt af det her, så satser man på, at man skal have flere unge mennesker, flere fra Afrika og flere kvinder til at være den nye generations repræsentanter i FN. De her unge mennesker, som man har brugt mange år på at forme og kørt de her skrækkampagner, både med klimaændringer og pandemier verden over. Fordi pandemier eller epidemier og klimaændringer går hånd i hånd. Jo flere mennesker der er, jo større chance er der for, at man smitter hinanden med en eller anden form for sygdom. Og jo flere mennesker vi er, jo mere forurener vi, og så er der chance for nye epidemier. Det, som nogle lande er bange for, det er, at man mister sin suverænitet, og at alt nu bliver kontrolleret af FN, United Nations, og at man i alle lande nu har forpligtelser over for FN. Og vi har også her nøglepartnere, altså hvor det er nøglepartnere. Det kan for eksempel være sådan en som Bill Gates, som er nøglepartner. Det kunne jeg forestille mig i hvert fald. Hele pakten er designet til at sætte skub i implementering af målene for bæredygtig udvikling. Altså de her 17 verdensmål under Sustainable Development Goals, som er de her mål, man har for at kunne kontrollere den her verden her. At give udviklingslandene større indflydelse. Om klimaændringer for at beholde den globale temperaturstigning på 1,5 grader. Det er jo det er noget, man kører på hele tiden, det her med klimaændringer. Man kan ikke åbne radioen eller tv'et eller læse nogle nyheder et eller andet sted, uden at
man efter ret kort tid støder på en artikel eller et program omkring klimaændringer. Lige nu der er det en orkan, der er ved at gå i land i det østlige USA, som er kategoriseret til nummer 4. Og det vil sige, at den kan have en fart på 200 km i timen. Så er der også det her med hele den her digitale udvikling, der er, at alle skal kunne have adgang til internettet, fordi man vil gerne indføre den digitale idé og den digitale valuta. Og det kan man kun få gennemført, hvis alle har adgang til nettet. Og der kommer man jo lidt til at tænke på Elon Musk og hans Starlink. De her satellitter, der flyver hen over jorden. Så som man kan blive forbundet til internettet lige meget, hvor man er henne på jordkloden. Og så igen også her gør online-rummet sikkert for alle. Og det er jo, at vi sikkert skal identificere os, inden vi overhovedet går på nettet. Så man ved på forhånd, hvem man er. Man kan ikke skjule sig. Man vil altid kunne blive hentet, hvis det er, at man ytrer sig negativt, politisk ukorrekt over for andre grupper i samfundet. Og så også igen det her med kunstig intelligens. Det er, at det er kunstig intelligens, der måske kommer til at lave en stor del af arbejdet for FN. Og hvis jeg er kritisk over for noget, og jeg spørger kunstig intelligens om noget, jamen så svaret det er allerede lavet. Så lige meget, hvad jeg egentlig kan bevise, at det er forkert. Så har man kunstig intelligens, hvor at det er simpelthen blevet en de facto, at det er, hvad skal man sige, sandheden. Og så er der ikke noget at diskutere. Kunstig intelligens er også, at medarbejdere inden for stat, kommune, hvad ved jeg. Så når man henvender sig til kommunen, staten og de private firmaer, jamen så bliver man mødt af kunstig intelligens. Og så kan man sidde der og trykke sig igennem telefonen og fortælle, så skal kunstig intelligens nok forklare en og hjælpe en. Så det er et stort skridt mod den nye verdensorden, eller New World Order. Og det er jo nok ikke en konspiration længere. Men at vi nærmer os denne her nye verdensorden under FN og deres retningslinjer. Ted Turner med i det, Bill Gates, de store firmaer. Jeg prøver at se, om jeg kan undersøge mere af det her den næste stykke tid, og så vende tilbage med mere information. Tak.